Er I klar? Ja! Her kommer min cirkulsang, og det gælder bare at spille med på trummen derude. Må jeg lige sige, hvordan går det? Ej, det går for rygeligt. Så spiller vi! Jeg er en trylleklovn. Jeg er en trylleklovn. Kan du ikke se, at jeg er nærmere? Du kan være en trylleklovn. Så spiller vi! Og jeg er en trylleklovn. Må jeg lige sige, hvordan det går med at spille på tromme? Ah, må jeg ikke gode til det? Det helt vildt, det her. Okay, så tager vi det sidste. Og jeg er en gummiklov. Ja, jeg er en gummiklov. Kan du ikke se, at jeg er netop det? Du kalder en gummiklov. Så er der tromme! Og jeg er en trommeklov. En trommesolo. Det er, hvor man spiller, og så drejer man rundt om sig selv. Men det skal gå hurtigere. Okay, stå stille, så I ikke bliver rundtosset. Så er det ude med hænderne, og så spiller vi det sidste. Oh, huh?